Altså, at tillade de her overgreb finde sted mod danskerne dagligt, det kan jeg simpelthen ikke stå model til. Det kan jeg ikke være en del af. Det kan jeg bare ikke, og det er det, som jeg gerne vil tale imod. Altså, det er det, som jeg opponerer imod igen og igen, og det vil jeg blive ved med indtil den dag, hvor jeg krasser af. Altså, det mener jeg virkelig. Er det virkelig så forbudt at hjælpe mennesker, der ønsker hjælp, og kræve fairness og en tryg hverdag for folk? Altså, er det virkelig så forbudt? Er det blevet forbudt at kræve en normalitet igen, altså en form for en vis normalitet, en vis tryghed, en vis form for frihedsdyrkelse? Altså, det er ligesom et spørgsmål, det lyder på. Ja. Altså, når galskaben bliver trukket ned over hovedet på os her i vores lille land her, som altså galskaben med coronapasser og mistænkeliggørelse af folk, overvågning, kontrol, den her behandling og svigt af vores, altså af vores børn og unge, måden vi behandler vores ældre mennesker på og så videre, så videre. Jeg kunne blive ved. Måden vi behandler vores natur på, især altså uden omtanke. Det er virkelig svært at begribe. Og jeg har det også bare som her, hvis galskaben skal blive normaliteten, altså det vil jeg ikke være en del af, så må de flå huden af mig, altså. Jeg vil hellere blive flået huden af det her regime eller staten, altså end at jeg vil lade være, end at jeg aldrig vil gøre honnør og meget ret. Det vil jeg simpelthen ikke. Den tid skal være over nu. For jeg har været fliser hele mit liv og tækkes enkeltpersoner og folk, der kunne råbe højst. Og den tid, det vil bare ikke være en del af længere. Altså, mit liv skal også være fyldestgørende, og det skal være glædeligt, og det skal give mening. Og hvis ikke det gør det, så det er bare ikke det værd, vel? Altså, så giver det jo ingen mening. Altså, og det er også derfor, jeg gerne vil sige til jer, både på godt og på ondt, så skal vi skal påpege den verden, vi ønsker. Vi skal leve derefter, og vi skal inspirere, vi skal sprede kærlighed, vi skal informere, og vi skal ellers bare, kan man sige, blive ved med at lave banner og synge sange, gå ud til vores happenings, til demonstrationer, gå ud og støtte vores politiske fanger, altså, og prøve at opponere mod deres retssager, så vi kan få, om ikke andet, kan få deres domme gjort mildere, altså, fordi det er helt urimeligt, at vi har over 12 politiske fanger i Danmark nu her, altså, og det vil jeg heller ikke holde op med at tale med. Jeg nægter simpelthen at underlægge mig regimet og deres lange klør. Det gider jeg simpelthen ikke noget af. Og den her verden, hvor vi skal spørge om lov til alting og få bekræftelse for alt og alle. Altså, den eneste, der skal bekræfte nogen, det er dig selv. Du er lyset selv. Det er dig, der har nøglen til dit gode liv. Du er eksperten i dit liv. Det er dig, der skal gøre noget. Og det er dig, der skal have det godt. Det er en af de der hemmeligheder, vi aldrig rigtig har haft for at vide, at vi ikke ændrer loven, og at vi ikke må hæve det os selv. Vi må ikke fortælle om vores talenter og ambitioner, og vi må ikke have store drømme i livet. Vi må ikke tænke stort. Altså, bullshit. Det her, det er virkelig forkert. Altså, vi må gerne tænke stort, og vi må gerne gøre noget godt for andre, men også for os selv. Det må vi altså gerne. Og det må vi gerne på rigtig mange planer, faktisk, også. Men når jeg også taler om det der med, at vi skal påpege og blive med at tale om det gode, og selvfølgelig også påpege det dårlige og sige, hey Marker, vi ved, at du laver, eller det der, det er bare ikke i orden. Altså nok er nok, ikke? Jeg vil blive ved med at tale om både det dårlige og det gode, og især det gode, fordi jeg tænker også bare på, altså, hvis jeg nogensinde skal have gennemslag for det, som jeg også, hvor det går, jeg taler om det, ikke? Altså, hvis jeg nogensinde skal greje det gode, altså, og virkelig med næb og klør kæmpe for at ja, at opleve det gode liv, altså få glæde, lykke, fornyet energi, muligheder og kærligheden. Altså at møde en soulmate, som ikke bare holder en uge eller to, men som kan være en livspartner eller en fløjt for livet. Altså det vil altså være til at forvente. Altså det er noget, jeg forventer mig, og det er noget, jeg har fortjent. Det er virkelig noget, jeg har fortjent, og noget, jeg har been craving for all my life. Det har jeg virkelig, altså. Det har jeg virkelig søgt efter. Ja. Nu går jeg her ved en lang linje her. Nej, jeg synes bare, det er vigtigt at påpege. Og den her statue heroppe, som I ser bag ved mig. Jeg ved ikke, om de der vinger der, om det er djævlen, der er forklædt som, kan man sige, en engel. Altså en af Guds budbringere. Eller om det er, ja, eller om det er djævlen i sig selv. Fordi det er jo, hvad hedder sådan noget, det er jo det, vi har set igen og igen, at mange, hvad hedder det, der er rigtig mange, kan man sige, tegn, der er rigtig mange skulpturer, der er rigtig mange rigtig meget symbolik og hvad skal man sige,
Der er rigtig mange steder, også ikke bare i København her. Der er så mange sataniske symboler. Der er så mange ting, som har sådan en underliggende, kan man sige, sådan en... Hvad hedder sådan noget... Der er så mange... Der er så mange, kan man sige, symboler, som har sådan en underliggende betydning med, altså med ondskab. Symboler for ondskab, altså indikation af ondskab. Altså, hvad er det for noget? Men igen, det er jo ikke os borgere, der kan man sige, har grundlagt, kan man sige, og grundlagt København og sådan noget. Det er jo de onde kræfter, der mere eller mindre har haft magten i alle de år her. Og det er det, vi skal have gjort op med, altså. Jeg vil simpelthen ikke underlægge mig det her pis her, det vil jeg ikke. Altså det her... Altså det her regelrettede, hvad hedder sådan noget... Det her, hvor vi bliver påkrævet at være korrekte og må ikke tale om tingene, hvor vi bare skal følge Mette og Magnus' ordre fra Socialdemokratiet. Det kommer ikke til at ske. Ikke for mit vedkommende. Og jeg er sikker på, at mange andre mænd og kvinder også hellere vil dø for dem, dem selv og deres børn, end at skulle underlægge sig det her regime, det her kommunistiske regime. Altså. Fordi det er lige præcis, hvad det er. Det handler ikke om sygdommen i sig selv. Fordi at, også fordi, at coronasæsonen er mindre end... af mildere influenza-sæsonerne har været i 17, 18 og 19, ikke? Altså, så vi ved med sikkerhed nu, og vi har så mange måneders dokumentation, vi har så mange beviser for det, altså. Og alligevel vil vores opponenter ikke lytte på os. At vi har så mange beviser for, at det er et stort bedrag. Det er et stort setup, et stort skuespil. Og det kan jeg bare ikke være med til. Jeg kan simpelthen ikke være med til at leve på en løgn, altså. Det, og så må man jo bare risikere en hel masse, altså. Så bliver det jo sådan, at folk, man troede, man kunne stole på, altså gode kollegaer, gode venskaber, gode familieforhold, går i stykker. Og det er super ærgerligt, det er til at græde over, men det er jo også bare konsekvensen. Så kan man jo også få lov til at se deres sande side, når det kommer til stykket. Altså. Og så må man jo måske prøve at tale med hinanden, når det her er en gang er forbi, hvis de stadigvæk er tilbage. Det ved jeg ikke. Eller om vaccinerne har slået dem ihjel. Vi må se på det, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ej, I skal lige se havnen hernede. Der er virkelig smukt hernede. Nu er vi nede ved lange linje her. Også på den anden side her. Hernede holder rigtig mange turistbåde også til. Altså færger og så videre. Ja. Hvis jeg prøver det, så er det bare outlet. Sorry, men... Nede ved lange linje, der er her i hvert fald, hvor alle de her outlets holder til. Nede ved kajen hernede. Og så kommer der rigtig mange turister, som køber ting og sager hernede. Og som starter hernede fra. Og når de tager ind mod København og skal se i vores hovedstad, ikke? Men jeg synes altid, at det er meget smukt hernede. Nå, nu er jeg også ved at få den i armen her. Jeg skal lige skifte armen. Jeg har heller ikke taget selfie-stangen med i dag. Det kunne godt være, at jeg skulle have gjort det. Jeg har heller ikke rigtig gjort noget ud af mig selv her i dag, så... Hvordan skal jeg runde den her her? Jo, jeg vil runde af, hvor jeg er slap. Altså, jeg kan ikke tillade de her overgreb, der foregår mod danskerne. Det kan jeg simpelthen ikke. Og hvis det koster mig min frihed, altså hvis det koster mig at blive buret inden, og jeg ikke kan se min familie, udskamning, hets, hån, spot og latterliggørelse mod mig, og den her undervurdering også, ikke? Altså, men nu er jeg blevet undervurderet og blevet hetset hele mit liv, altså, så, og ligesom, hvor skylden og skammen ligesom har ligget i atmosfæren hele tiden, altså omkring mig, altså det er jeg simpelthen så færdig med. Så jeg er villig til det her, altså jeg er villig til at gå hele vejen, så længe vi er fredelige og ordentlige, altså det er jo ikke os, der skal, vi optrapper ikke noget, vi eskalerer ikke noget, det er politiet, der gør det, og fordi politiet er jo selv, kan man sige, ofre for statan, og altså, det er det jo. Nå, tak for lige min solvand. Nå, altså, vi optrapper ikke nogen konflikt, lige sæt den her. Sådan der, prøv at se. Så kan sodavand lige holde min kamera her. Jeg var også ved at få den i armen. Man får også den i armen, når man bare holder sådan en håndholdt telefon, ikke? Lidt nemmere, når man har sit selfie-stang med. Det har jeg så bare ikke lige i dag, desværre her. Men nej, altså, hvordan skal jeg runde den her af her? Altså, Jamen altså udover, at jeg har haft en fed weekend, altså jeg var en tur i Helsingør, og jeg har været til den her demonstration for Tommys sag selvfølgelig, og hvad der er sket, så har jeg selvfølgelig været på arbejde og sådan noget. Næste uge bliver også rigtig spændende, kan jeg sige til jer, altså nu kan vi lige tale om næste uge her, fordi
Nu har jeg fortalt om mit personlige, og hvad jeg selv har været udsat for. Det der med, at min moster ikke kan tale med mig mere, det har jeg fortalt i nogle af de andre videoer. At min moster mener, at jeg skriver hads på Facebook og sådan noget, og så har hun vurderet, at hun så ikke kan tale med mig mere, hun er intimideret over det. Og det er jo selvfølgelig hendes sag. Jeg er rigtig ked af, at hun ikke kan tale med mig mere, men jeg vil ikke skamme mig. Jeg vil ikke ligge under for nogen som helst mere. Altså, de har ikke oplevet det, som jeg har oplevet. Det har de sagt mig ikke i deres liv. Altså, jeg siger ikke, at de har haft det nemmere, men de har fandme ikke været ude for det, jeg har haft, og tænkt hele tiden, at jeg kan ikke klare den mere og sådan noget. Det har de bare ikke, og det ved jeg. Det ved jeg. Så nej, ved du hvad, vi børster det bare skuldrene, det der, den der udskamling der. Væk med udskamningen, altså væk med alle deres ord. Det har ingen effekt mere, hvad de prøver at skyde os i skoene og ligesom bilde os ind. Altså, det har ikke nogen effekt mere, altså det vil jeg bare sige til jer. I kan komme og sige rigtig meget til mig nu her. Kan I godt se på mig, jeg har fået mere ryggrad? Kan I ikke se på mig, i hvert fald min appearance, altså min udstråling, altså den er blevet mere... Jeg er blevet mere confident, hvad sådan noget. Jeg er blevet mere sådan selvbevidst, jeg har fået mere ro ind i, og jeg er blevet mere en rigtig sådan ung mand, som kan klare sig selv, som kan stå op for sig selv, og som rent faktisk også, når situationen kommer, når det virkelig gælder, kan hjælpe andre, kan rådføre mig, hvad hedder sådan noget, og jeg tænker bare, at det burde aldrig nogensinde være forbudt at hjælpe andre mennesker, og kræve en vis form for fairness, altså at kræve at få opfyldt basale behov og ønsker i livet. Altså, mine ambitioner, dine ambitioner, det burde ikke være til at skamme sig over. Det burde ikke være noget, vi skal fortryde og prøve at... Jamen, jeg vil simpelthen ikke finde mig i det. Det vil jeg ikke. Altså, og hvis det koster forholdet til min familie og med det alt sammen, at man bliver smidt ud på røv og albuer, men i princippet, hvis man mister sit job, for eksempel, hvis man... mister alle sine venner, gode kollegaer, selvom man har været sammen i mange år, og man har haft mange gode minder, altså, så er folk jo ikke det værd. Folk er jo ikke det værd, hvis ikke man kan respektere hinanden, hvis ikke man kan anerkende hinanden. Og altså, nu taler vi altså inden for det lovlige, altså, fordi jeg står for nogle lovlige ting, altså, fordi jeg har nogle andre hobbyer, ambitioner, holdninger, en anden måde at udtrykke mig på end de andre. Altså, hvis det skal være så ensrettet og regelrettet, ikke? Altså, sådan... gjort ensrettet, altså ensartet, vil jeg nok sige, ensrettet. Men det gider jeg bare ikke, altså. Der skal være plads til den her pluralisme, den her forskellighed, mangfoldighed på en måde, ikke? Det synes jeg egentlig, det er ret vigtigt i sig selv. Jeg kan godt mærke, at jeg stadigvæk er træt i dag. Jeg har været træt siden i fredags, og det er der god grund til. Jeg kan love for en ting, hvis jeg lige må runde den af her. Nu udover at jeg har fortalt jer mit personlige perspektiv og det alt sammen her i den her covidistiske tid. Det jeg vil sige, det var, at jeg kan fortælle jer en ting. Jeg har fået lov til at se både det gode og det onde i mig selv, kan man sige. Selvfølgelig på en fredelig måde, men jeg var simpelthen, da jeg var i Helsingør der prøvede jeg en del ting der og fik lov til at lukke øjnene, kan man sige, og sidde for mig selv der i mit eget lille space, og der fik jeg lov til at se ind i min egen sjæl. Det er meget spændende. Sandheden er ildhørt, både når det kommer til at lære dig selv at kende, men også når du skal have sandheden om corona ved, og alle de fucked up korrupte politikere, som ikke er for dig, men er imod dig. Altså for eksempel, sandheden er både ildhørt, når det kommer til din hverdag, og når det kommer til dig. Det kan jeg fortælle dig. Så det er både, men man bliver styrket bagefter. What doesn't kill you makes you stronger. Er det ikke sådan, man siger det? Jo, det tror jeg, det er. Altså, man får noget ryggrad, man får noget mere tyk, man bliver mere tykhudet, altså, og så kan man også lære fra sig, altså, det er rigtig godt, det er godt. Nå, men jeg fik både lov til at se det gode i mig selv, jeg fik også se den der ånd, den her skaberkraft, ligesom den der lille vorherre, den her ånd, der er i luften, som bare, kan man sige, beskytter os, der vil frihedskampen og sådan noget, ligesom den der alfaderlige eller modeltype, som bare, ligesom, man føler ligesom sådan en hånd på hovedet, ligesom sådan en, der bare beskytter en, som er med en i den her frihedskamp, altså, det er bare thumbs up, virkelig godt. Eller en anden. Nu er jeg ikke sådan særlig religiøs vel selv, men det er bare den der, hvis der er en eller anden gudelig skikkelse eller en eller anden ånd der, ikke også? Altså Jesu ånd, ikke? Så som er med os, så er det bare rigtig, rigtig godt, der er nogen, der står os bi. Så men nej, jeg kan fortælle jer en ting. Jeg fik lov til at se, nu der betaler om rædselsregimet, kan I huske den plakat, jeg har lavet? Hvis I går tilbage til demoen den 27. marts der, da vi starter ved Folehaven i Valby, der har jeg taget sådan en plakat med, hvor man kan se
manden med, med læen, altså Grim Reaper. Altså, hvis I, når I ser ham, for eksempel, altså en kutteklædt mand, der er sådan en skelet, ikke også? Jeg fik lov til at se mig selv i et spejl, kan man sige, forestilling om, at jeg med sort rand under øjnene, jeg fik lov til at se mig selv med hvid ansigtsmaling. Og nej, det er jo ikke virkelig, det er bare en forestilling, psykisk jeg har haft, en hallucination, kan man sige. Noget, som jeg har erfaret og set ind i mig selv. Og det kan man sige, den mørke del, den der dristiske, den der, ligesom vi kan være hævngav, vi kan være grådige, det behøver ikke kun være sådan den deciderede ondskab. Men alle de der dårlige ting, som mennesket også indeholder, ikke også de der mindre heldige sider. Jeg fik lov til at se mig selv fra den som worst case, og men også fra the best case. Altså, også den der ånd, der, når vi bare står og ligesom, når vi lyser af glæde og hvad hedder sådan noget, engagement og hvad hedder sådan noget, når vi er i vores S, når vi virkelig kan få lov til at udleve vores drøm, og når vi føler, ja, når vi føler, at vi har opnået opnå vores drømme, lykkes med ting i livet, altså kan gøre noget godt for andre, kan lave fis og ballade, kan grine sammen, kan opleve ting sammen, kan skabe noget, kan være kreativ. Ja, jeg kunne blive ved, altså det der med at skabe tryghed og fairness, jeg synes bare, det er væsentligt. Jeg synes bare, det er væsentligt for at sige noget. Og det bør aldrig nogensinde, det bør aldrig være ulovligt, det bør aldrig være ulovligt, kan man sige, at gøre det rigtige, altså i, altså, altså essensen af det rigtige, kan man sige, i hvert fald at hjælpe andre og inspirere andre, så længe, kan man sige, det ikke skader nogen, altså, så længe du ikke påfører andre nogen form for skade og sådan noget, så bør det aldrig nogensinde være ulovligt at hjælpe andre ud af overgreb og ud af statens klør, altså det her rædselsregimes klør, altså, det bør det bare ikke være. Nå, men nu vil jeg altså runde af her i dag, så kan I lige se her fra direkte fra, hvad hedder det, fra lange linje herude.